Terrasse, folkens. Det er Flødebollen her, og velkommen til en video, som I kan se, så er den ikke helt loaded. Min computer gik lidt ned igen, men jeg har reserve på scenen, og jeg ved ikke, om I kan se det, men det hakker altså lidt, men jeg laver altså den her video igen. Jeg prøver at se, om jeg finder ud af, hvad det er, der er gået galt, om der er strømforsyning igen eller noget andet. Men nu er der er alle de her ting, som er lukket, der er åbnet, så man kan sige, det lever gaver. Ja. Der var egentlig også, jeg ved ikke, om det var her sidst. Men der er kommet en ny konvejer herhenne. Nej, den var låst også. Konvejer. Extend konvejer. Ah, det er det, der var skal til. Bare Wrapping Station. Og Wrapping Station. Og Wrapping Station. Hold op, nu har vi allerede på. Present opgave, det har vi ikke engang råd til. Lad os se her. Vi har den her over, den var vist også gratis. Så kan man expand the island. Hvad kan vi få derop? Vi kan købe mere pads. Og vi kan købe en snemmaskine for 1 million. Den laver i hvert fald penge. Light. Fences. Hvad kan vi mere købe? Candy canes. Hvad er det herovre? Og det koster... Den snemmaskine, den har vi ikke råd til. Vi kan købe mere pads. Og hvad kan vi få herop? Mere pads og noget mere. Der er i hvert fald en masse ting, vi kan købe der. Så jeg håber, at de der gavebånd giver noget for det. Så jeg har allerede brugt en hel masse millioner. Så skal vi da i hvert fald her. Det var ikke meget. Hvad er der ellers herinde? Der er carpet. Og decorated træ. Vi skal da i hvert fald have sparet nogle flere millioner sammen. Det kan jeg da godt se på det hele. Var der ikke også noget herinde, vi kunne købe? Ja, den er gratis. Det siger vi da ikke nej tak til, men der er en hel ø. Den her over, er det også bare sådan gratis? Ja. Ja. Hvad skal vi have? Jeg tror ikke engang 10 millioner er nok. Skal jeg bruge 5 millioner alene til
gaveopgraderingen. Vi skal bruge en halv million, eller ikke en halvanden million til træet herinde. Og så er der alt det derude. Så skulle jeg ikke prøve at se, om jeg kunne spare omtrent 30 millioner sammen. Og så ser vi, hvad vi kan få for det. Og så ses vi lige om lidt. Halløjse, så er jeg tilbage med 30 millioner. Så lad os da starte med at købe den her upgrader til 5 millioner. Så får vi forhåbentlig flere. Og så kan vi købe et træ. Den lever present. Den er gratis. Og så tror jeg, vi er færdige her indenfor. Og Moody er det sådan kommet med, kan jeg se. Nå, lad os gå ud og gå op på bakken der. Og købe en masse af det, vi mangler. Se, om vi overhovedet har råd til det. Hvad vi skulle starte med at købe den snemaskine, der er herinde, der kostede noget med 1 million. Fordi den genererer penge jo. Der kan vi gå ned og hente nogle penge. Den kostede 1,5 million. Og den her koster kun 275.000, så det er jo billigt. Candy cane. Dekorerede træer. Hvad har vi ellers? Et hus. Vi er lukket om et ekspanthus. Skal der noget inde i den her? Og vi kan ekspanthouse huset mere endnu. Festive decorations. Festive lights. Og det lever present. Det er gratis. Den dernede ser lidt lys og blå, så jeg tror det er en snemaskine. Den koster 5 millioner, nej, kun 2 millioner. Og der kan vi hente penge her. Dejligt. Dejligt, så skal vi ikke hele vejen derned. Flere walls. Fireplace. Dør. Okay, de koster altså lidt. Vi venter lige lidt med dem. Vi henter lige nogle flere penge. Og de koster 1 million stykket. Vi skal lige se, hvad der er at bruge på den anden side, og vi skal se, hvad der er på toppen af bakken. Og 5 millioner venter vi lige med. Dekorationer. Hvad er der på toppen af bakken? Hvad kan vi her? Der kan vi lave stien mere. Træer. Hvad kan vi få her? Oh,
den er, den er ikke lyseblå. Der er regn, som vi ikke falder ud. Så er der et hus. Rich, hvad er det? Selvfølgelig er det en kage. Hvorfor ikke? Hvordan gør man det? Er der mere, vi mangler at købe, eller har vi købt det hele nu? Jeg tror, vi har købt det hele vinter. Den her har vi købt. Men så tror jeg, jeg vil sige tak, fordi I så den her video, selvom det ikke er jul mere. Den kan holde stille i luften. Men tak fordi I så den video. Jeg prøver at se, om jeg kan fikse min computer. Find ud af, hvad der er galt med den. Fordi jeg ved ikke, om I kunne se det, men den laggede lidt på den her reservecomputer.
Ellers må jeg se, om jeg kan opgradere reservecomputeren, så den kan trække noget mere. Men jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne like, hvis du kunne lide den. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at lige at subscribe, så der er mere på fremtiden på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.